Heldigvis er der andre ting, der ikke er så triste. Fordi FIFA 22 er endelig kommet ud. Ja, det kan også være, det er trist. Det ved jeg ikke. Er det trist, at FIFA 22 er kommet ud? Nej, det er fucking fedt. Okay, det kommer du bare ned og sådan, åh, der er frihed. Jeg kan opleve lidt, når jeg vil. Nu FIFA 22, jeg føler mig tvunget. Jeg føler jo, det er vildt faktisk, altså, det er vildt, jeg skal sidde og sige det her. Fordi i september måned, altså samlet på mine to kanaler, har jeg måske uploadet, jeg vil sige, i hvert fald en 40-50 videoer. Hvilket er rimelig godt. Ja. På to kanaler, men det er rimelig godt. Det er sådan... Det er mere end mig. Præcis. Så get fucked. Men ja. Og det har jo... Altså, det er jo lidt vildt at tænke på, fordi jeg føler jo, jeg har fraudet den der. Fordi der var så mange, der er skippet. Fordi så var det, jeg var flyttet, og så var det med hende der, jeg var på date med, hvor det var, at det så lige summer lidt ud mentalt, og så noget der. Og så føler jeg også bare nogle gange, jeg bare har været stresset, og ikke lige kunne få... Lige smidt en video ud. Ja. Men det er lidt vildt, fordi igen, normalt under alle omstændigheder ville det være en god måned for mig, fordi bare det jeg uploadede en video, så har jeg overgået rigtig mange andre måneder jeg har haft. True. Men derfor har jeg sat mig selv det mål, at i oktober måned, lad være med at sætte dig mål. I oktober måned daily upload på begge kanaler. Og altså, og det skal siges, det er ikke sådan en, jeg skal tvinge mig selv til. Hvorfor? Nej, vent. Hvorfor er det negativt? Jeg hader det der. Fordi det er præcis modsatte af, hvad man skal repræsentere sig selv som YouTuber. Nej. Det er at sætte som mål og tvinge sig. Jeg ved ikke, du siger, ikke at tvinge, men det kan være, der er en dag, hvor du gør det, og så er du irriteret over, at du gør det, og så næste dag, så er du bare sådan, jeg gjorde det i går, nu er jeg træt, jeg gider ikke. Jeg ved ikke, du siger, det ikke bliver sådan. Ja. Men det kan være, det sker. Jamen, okay. Og så rammer du sådan, jeg tager lige en pause for YouTube. Det er lidt sådan, det er. Bare kig på Madsen. Madsen sagde, da vi var til Capture Event i 19 eller sådan i Berlin, ja. Vi sidder på Mac'en og så videre. Så siger han kigger sådan på ComKeen, der åbenbart uploader 90 videoer om måneden. Ja. Madsen siger til mig, jeg har uploadet 60 videoer. Så han uploadet 4. Sådan, og du var alle fra Capture Event, og så stoppede han. Why you gotta expose my man like that? Jeg tror faktisk, han har sagt det i videoen. Altså. Okay, fair. Og så stoppede. Jeg tror ikke, jeg uploadede siden faktisk. Jeg tror det der knækkede ham. Jeg tror, han sagde til sig selv, jeg skal uploade 60 videoer. Ja, okay. Og det var underkøbet på én kanal. Jeg er sådan lidt slap af. Ja, det er faktisk lidt vildt. Jeg var sådan fair play, bro. Hvis du kan det, go for it. Og okay. Så jeg tror ikke, han uploadede siden faktisk. Det er også vildt. Så det er derfor min erfaring derfra er mindre god. Jeg kan godt se, hvad du mener. Og jeg giver dig også ret i fordi det, du siger. Jeg uploadede jo daily. Ja. Fordi jeg stod op og lavede en video. Mm. Ikke fordi jeg tænkte, jeg skal huske, at jeg skal video næste 5 dage og så videre. Nej. Men det er også og vigtigt, altså jeg 100% ved, hvor du kommer fra. Men altså det er heller ikke der jeg er. Det er ikke fordi jeg siger til mig selv, og jeg skal presse mig selv. Jeg skal gå ud af min, jeg skal give det alt, du ved, sådan altså for at så det ender med, hvis jeg lige pludselig ikke har lavet en video, så knækker det mig eller sådan noget i den stil. Det er ikke der vi er. Altså det er mere bare fordi jeg er en fucking dumb skid. Altså jeg er en lazy fuck. Det er jeg virkelig. Og mange gange rundt til, at der måske ikke lige er kommet video op, det er ikke fordi, jeg ikke lige har haft lysten, eller jeg føler, der har været vigtigere ting. Det er simpelthen bare mig, der har måske lagt i min seng om aftenen og tænkt, hvor jeg kunne gå ind og lave en video lige nu, hvilket jeg har lyst til, men jeg kunne også bare ligge og se YouTube og flække en is eller sådan noget. Hvor det vil jeg gerne vende mig væk fra, fordi på den lange bane, det er det, der ødelægger mig. Det er, at jeg negligerer YouTube og mit eget helbred og sådan noget der. Og i sidste ende min økonomi også, fordi jeg er afhængig af min YouTube-indkomst nu. Har du egentlig god CPM på reaktionsvideoer? Ja. Hvad skal jeg til at lave dem så? Altså, jeg har jo været meget kritisk over for reaktionsvideoer. Sorry, Matt, jeg har svært ud af ham, men altså, efter at have set sådan... Der er jo ekstrem visninger. Views, og jeg tjener jo sådan rimelig decent skies på det. Så sådan lidt, det burde de gøre noget ofte, det her. Okay. Også fordi, altså det er legit bare fucking sjovt. Fordi jeg sidder bare og ser fodbold, moment, jeg sad og så en her den anden dag med sådan de bedste indskiftninger. Og det var fucking fedt, fordi jeg kunne bare sidde og sådan bare tænke tilbage, jeg kunne komme med mine egne anekdoter fra de kampe og sådan noget der. Sådan, det tog mig tilbage til, hvor jeg var dengang. Alle de her ting, fucking fedt. Det så for eksempel ham der højrebacken, hvad var det nu han hed, fra Barca, der blev skiftet ind. Og skruer til 2-1 mod jer i... Champions League-finalen. Belletti. Ja, Belletti. Præcis. Det var, der var sådan, jeg tror, hvis man er Arsenal-fan, så den, så ja, det har jeg ikke behov for. Helt tilfreds. Men tak. Men, ja, så det er mere fordi, at jeg er bare sådan på et punkt, hvor jeg vil gerne sådan, altså presse mig selv på en god måde. Altså ikke være sådan, og du skal bare have videoer op under alle omstændigheder, men mere bare være sådan, well, hvis jeg har overskud, jamen, så brug den tid på at lave en video, i stedet for at lige fraude den, og altså sådan, se hvor langt jeg kan trække den, og hvis det endelig er der en dag, hvor jeg ikke virkelig ikke føler, at jeg kan. Så helt fint. Men jeg vil bare gerne se, om det kan lade sig gøre.
og hvor godt det går. Fordi indtil videre, det er gået rigtig fint. Jeg har allerede ramt alle 5 dage. Spot on. We move. Okay. Ja. Men det er også på en måde det, jeg gerne vil. Ja. Fordi at så ved jeg, at jeg beskæftiger mig selv med noget. Mm, præcis. Fordi jeg har jo brug, jeg har jo en periode lige nu, hvor jeg føler, at jeg skal lave noget, men jeg har ikke rigtig altid lige energien og overskud til det. Ja, så for eksempel i dag, mens vi optager, det vil sige i går, hvor der podcast kom ud, jamen jeg har en streamvideo, jeg bare skal redigere. Jeg har fået thumbnailen til den. Oh, wow. Jeg kan literally bare sådan, jo, jeg kunne godt redigere den, men det betyder, at jeg skulle afløse fitness. Oh, ja, og det har jeg ikke lyst til. Nej, okay, det vil jeg hellere fremprioritere det. Ja. Så bare sådan, okay, men så misser jeg en dag. Men det betyder ikke noget for mig i hvert fald. Nej, okay. Det er lidt nederen, fordi jeg havde egentlig, for jeg har så mange videoer, jeg gerne vil lave, så må jeg så nedprioritere noget af det. Ja. Og så bare lægge den her ud en dag senere. Men jeg tror, ja, det der med sådan, jeg kommer, det kan godt være, der kommer perioder, hvor jeg går ud og uploader måske 60 dage i streg. Men så er det bare, fordi jeg bare gør det. Ikke fordi jeg tænker så meget over det. Præcis, det er bare sådan naturligt. Ja, nemlig. Ja. Men jeg vil rigtig, rigtig gerne ind i en periode, hvor det bare skal komme 100% naturligt. Ja. At okay, nu laver jeg den video. Altså, om det så betyder, at jeg skal til at arbejde igen 16 timer i døgnet. Hvis det føles naturligt, og jeg godt kan lide det, ja, så bare gør det. 100%. Men jeg tror, der går. Jeg kan ikke gøre det, PT. Der er jeg ikke helt mentalt endnu til at kunne gøre det. Det er også fair. Men altså, det kan da sagtens være, det kommer. Og det vil jeg for min skyld gerne have, fordi så beskæftiger jeg mig trods alt med noget. Præcis. Og har det sjovt, fordi det er mit fucking drømmejob, det her. Det er det. Og jeg tjener penge på det. Præcis. Fordi nu er jeg trods alt flyttet til Odense, så der er lidt flere udgifter og så videre. Og så har jeg også, fordi min energi, jeg bruger den ikke på videoer. Nej. Jeg bruger den faktisk ikke rigtig noget. Så jeg bestiller også utrolig meget mad udefra. Ja. Altså bagelboden, de nyder godt af, at jeg har flyttet til Odense i hvert fald. Men det, altså, det er fandme også lækkert. Deres kurs. Jamen, altså bagelboden, altså hvis de kom og vil sponsor os. Ja tak. Altså kæft det godt. Det er faktisk virkelig lækkert. Ja, det er skud bagelboden. Ja. Mere gratis reklame herfra. Ja, den får de. Den får de 100%. Ja. Men nej, det var ikke det spændende at sådan vide. Ja. Eller ikke rigtig vide, hvordan fremtiden ser ud og så videre. Fordi nu er det nye spil her. Mm. Og well, du siger bare, du vil uploade, men ja, det skal, så skal lysten også være der. Men så går ud fra det, fordi du synes, FIFA 22 er godt, eller hvad? Virkelig. Okay. Og jeg var lidt kritisk over for det i starten. Specielt hvis du ser nogle af mine første par videoer, FIFA 22. Og der har jeg ikke meget godt at sige om spillet i hvert fald. Der, nå, okay, der var faktisk virkelig, når jeg går tilbage og kigger nu, så cringe jeg lidt, fordi jeg synes, jeg sådan er måske lige voldsom nok. Men det er fordi, så taber jeg en kamp, og så bliver sådan lidt, ej, det er fucking dårligt spil, jeg kan ikke spille det mere. Du ved sådan noget der. Selvfølgelig. Men jeg er faktisk stor fan. Okay. Jeg er faktisk stor fan. Det syge er jo right, at jeg har nat type 3. Oh. Stadig? Det kunne ikke fikse det. Så jeg er tæt på fucked. Fordi alle mine kampe lagger. Really? Mit gameplay er elendigt. Og alligevel så er jeg sådan, jeg kan faktisk godt se potentiale FIFA 22. Og jeg har ikke spillet en kamp endnu, hvor jeg har spillet det spil, I spiller. Jeg spiller i lag hver kamp. Det er altså ikke specielt fedt. Wait, what? Ja. Jeg ved, de køber mig det. Shout out til WoW, by the way. Ja, ja. Også fordi Opinji og sådan lidt, det giver ikke nogen mening her. Han har altid bare kunne ringe til Hyper og så videre, og så de bare kunne ændre det. Men jeg kunne ikke få Hyper. Nej, det kan... Ja, nå ja, selvfølgelig. For ellers havde jeg haft Hyper. Jeg har kun gode ting at sige om dem. Ja, præcis. Men jeg er bundet i 6 måneder, så... Det er lidt trist. Ja, det er lidt trist. Og jeg håber til den tid, at Hyper kan levere ud til, ja, fordi så skifter jeg nok ASAP. Ja. Men jeg kan ikke bruge det her nat type 3. Jeg har så fundet ud af, der er en, han bor herude, og han skrev sådan, at han havde samme problem. Og han havde også WoW. Og han sagde så vist noget med, at han havde fundet en løsning. Og det var noget med, at du skulle tage... Det var fordi, at WoW har sagt, at jeg skal have min egen router. Ja. Som skal kunne connect, fordi deri kan du via PlayStation køre nat type 2 og så videre. Men han har så sagt, at du kan også bare tage en Switch, og så køre Switchen ned til whatever. Jeg forstod ikke helt det store af det. Nej, okay. Men jeg skal i hvert fald enten købe router, eller nogle Switches, eller et eller andet. Så min FIFA 22 oplevelse har ikke været god hen til videre, gameplaymæssigt, og alligevel kan jeg tage potentiale. Ja, det rate altså også. Altså, ja, det rate jeg ved, det kan også være det, fordi det giver mig en fordel. For jeg tror også, modstanderne spiller lag, når de møder mig. Åh, oh, altså, okay. Jeg har 2 episoder af Draft and Glory. Jeg vundet alle 8 kampe. Det rate jeg også. Altså, det er... Mens jeg har spillet lag, så jeg tror også bare, min modstander er sådan lidt... Fuck. Astralis kontrakt, hvornår? Mm, det kunne være. Legit. Også fordi jeg går ind i kampen, og så er der bare 20 millisekunder. Så går jeg ind i kampen, og så så er det bare noget helt fucked. Det er håbentlig. Ej, hvor vildt. Men, så, men I don't know. Jeg har hørt folk sige, at der er faktisk rimelig stor forskel på next gen og old gen. Jeg har faktisk hørt folk sige, altså fra folk, der har spillet på begge, sige, at de faktisk foretrækker PS4. Det har jeg også. Men så har jeg åbnet Once to Watch Packs på PS4'en. Ja. Og jeg ved også, at Mørens har en PS4.
Har du? Og det har du også. Ja. Er du sunshine-menuerne er langsom? Det er... De er jo bare lavet en Apple. Fuck ingen. Ja. Så er der en ny iPhone. Så gør vi den gamle langsommere. Præcis. Jeg kunne ikke... Altså, jeg var på en account, hvor jeg havde åbnet packs. Det gik så langsomt. Ja. Det er bare sådan lidt, nej, jeg skal aldrig røre en PS4 igen. Nej, præcis. Det var forfærdeligt. Men det er virkelig nederen. Altså, det er slemt, hvor meget det lager. Men jeg kan godt forestille, jeg foretrækker også gameplay på PS4 sidste år. Ja, okay. I forhold til PS5. Det var kun, menuerne, synes, der var bedre. Men nu fylder menuerne så bare så meget for mig, at jeg ikke skal tilbage til PS4. Så den må stå her og sammenstøv. Ja. Sammen med den anden, åbenbart. Ja, du har to PS4 stående. Weird flex, but okay. Jeg fik den ene tilsendt, jo. Nå ja, faktisk. Bare lige den. Jeg kan godt lide, at du har en stund, i stedet for at prøve at sælge den. For at tjene penge. Jeg er ikke så god til det der med at sælge ting. Nej, det har jeg allerede forstået. Prøv at tænke, hvor mange... Altså, du kunne have så mange penge, hvis du bare sådan... Well, der var det forvejen. Men du kunne have endnu flere penge, hvis du bare solgte sådan af det shit, du ikke brugte. Ja. Altså, det er faktisk ret vildt. Altså, yeah. jeg er jo typen, der sådan ofte bare går igennem mit gamle lort og sådan... et gammelt krus, den kan jeg sikkert få en femmer for. Du ved sådan noget der? Fordi det bygger sig op sådan, altså i længden. Ja, for. Det gør det. Altså, fem kroner, det er en pakke nudler ved kirsken. Det er rigtigt. Det er faktisk ligesom ham, der Gary V. Han er sådan rimelig stor på TikTok og så videre. Ja. Han siger også bare, den, du kan tjene, jeg tror han sagde, $2,500 hver måned. Det vil sige, det er ikke engang som 30.000 måske. Er det det? Det er i hvert fald ikke 30.000, nej. $2,500? Ja. Er det ikke 30.000 kroner? Ej, hvis du ganger det med sådan, hvis du ganger med, hvad, 6-7 stykker, så er du oppe på 15.000. Er den så lav? Cirka. Åh, er det rigtigt, ja. Okay, ja, okay. Lad os sige, du tjener 15.000. Legit bare på at gå ind på Facebook Marketplace, og så gå ud, finde ting, der er gratis, og så bare sælge dem til årsiden. Hvad? Du kan gå ind, du kan sætte den på gratis på Facebook Marketplace. Så du kan køre ud og hente det, og så kan du finde noget, et bord, gratis hente, sælge 100 kroner, tjene 100 kroner. Helt sikkert. Det er bare sådan, det er totalt. Jeg skal i aften. Det er totalt big brain. Det kan man virkelig sende dem penge på. Det er ja. Men sådan noget, det har jeg aldrig rigtig været sådan vildt god til. Nej, fair. Og men, jeg ved, jeg også bare, men nogle ting er jo sådan fornuftigt til med penge. Ja, altså. Det her bord. Ja. Det var det mest fornuftige køb, jeg nogensinde har lavet. Det var så, ja, igen, jeg er meget doven. Så jeg gad ikke købe et bord, fordi så vidste jeg, at jeg skulle samle det. Det er vildt. Det er vildt at sige sådan noget. Et bord. Ej, det er det. Her, det et bord er det nemmeste at samle. Ikke sådan et tv-bord. Men min plan var jo, at der skulle være lower og alt sådan noget. Så ja. Bre. Så jeg bare sådan et, og så fandt jeg det her. Og jeg kigger på nogle, de koster sådan omkring 2.000 kroner eller sådan noget. Ja. Så finder jeg det her. Det er genbrug med Møns. 55 kroner. Og faktisk mig. Var det dig? Ja. Nå, sorry. Fordi jeg skal bare lige have credit, fordi jeg var med til at bære det. Nå, jeg tror du. Fra genbrugen. Nå, det er rigtigt, ja. Heroppe i din lejlighed. Det er rigtigt. Ja, 55 kroner. Ja. For det der. Og det fejler ingenting. Præcis. Ja, og det er fucking fedt. Altså. Jeg synes også, det er meget fedt. Ja, jeg rater det. Så ja, hvad var det, du sagde? Hvad var det, 55? 55 kroner. Det er fucking sygt. I stedet for at gå ud og købe noget til 2.000 og skulle samle det. Præcis. Altså, det er også vildt. Ja, det er vildt. Men vi forstår os jo. Jeg synes også, det er vildt. Jeg har fået en god start. Jeg pakker en par pæ. Åh ja, du lavede et tweet med det, så ja. Ja, tak. Jeg har også lavet en video, men det er færdigt. Nej, jeg selvfølgelig også det. Men ellers bare sådan generelt, jeg er godt til potentiale. Ja. Jeg synes faktisk, allerede nu content i, at jeg har droppet de der garanteret once to watch packs. True. De har, allerede nu har der været en plus 78 upgrade pack. Ja, det er rigtigt. Og bare sådan, det er sgu da meget sjovt. Ja. Så contentmæssigt, der ser det fint ud. Jeg synes, konceptet med heroes, synes det er fedt. Ja. Jeg synes, det er virkelig sjovt. Altså prøv at tænke, der kan sidde Everton-fans derude med en drøm om, at Tim Cahill bliver et icon. Det men det er han ikke god nok til. Så giver jeg være med et hero code i stedet for. Ja. Plus en på den. Præcis. Ja, ellers ved jeg ikke rigtig, hvor meget jeg kan sige nu. Nej. For jeg har ikke fået mulighed for at spille FIFA 22 uden lag. Sådan rigtigt, ja, okay. Det kan jeg selvfølgelig godt se. Og der er weekend league den her weekend. Er der det? Jeg er ikke i nærheden af kvalde. Jeg ved ikke engang, hvordan man kvalder. Udover for de der point. Men der er jo det der med sådan, de der playoffs eller sådan noget. Jeg har ikke forstået konceptet. Du skal spille rivals, right? Ja. Rigtig, rigtig meget rivals. Ja. Og så skal du skrabe 1.500 point sammen der. Ja. Dem skal du så indløse til playoff. Og i playoff, der skal du gå 5-4, eller sådan noget. What? Der er 9 kampe. Jeg tror, du skal vinde 5 ud af 9 kampe. Så kvælder du til Weekend League. Og så i Weekend League, lige meget hvor shit du er, så får du gode rewards. Men jeg tror, det er fordi, det er svært at kvælde. Jeg har set guld 1-spiller gå 5-4. Altså lige ud. What? Oh shit. Oh no. Så okay. Jeg tror, Weekend League bliver så svedigt. Men det er sjovt, alle pro-spillere, ja. Jeg ved ikke, hvor meget de går op i Weekend League. Der er jo det her nye Elite Division. Ja, det er rigtigt. Hvor alle flexer, jeg er Elite Division. Ja, okay, mig. Det var sådan, min Twitter er ikke andet, og jeg er fucking træt af at kigge på det. Også bare fordi folk, de liker, at andre kom til Elite Division. Jeg er bare sådan, du er fra
Ungarn. Jeg er ligeglad. Hvorfor liker du, at han... Oh. Ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Så nej, gå ud til folk, der rammer Elite Division, der skal jeg aldrig op. Nej, det kan jeg ikke. Det kan du ikke. Sorry, men det kan... Hvad mener du? Som om du bare har valget. Jeg har jo et gudskort for det her pay to win. Det er også rigtigt. Det er så din undskyldning. Altså, jeg er jo... Altså, grunden til, at jeg ikke er kommet op, det er jo, fordi jeg ikke har et godt nok hold. Hvis jeg havde et godt hold, så kunne jeg godt... Easy. Easy der. Altså 100%. Har du set mit hold? Det ved jeg ikke, om jeg har lyst til, fordi så tror jeg bare, jeg bliver trist. Legit. Ej, der kommer faktisk en skotbælter snart, men jeg kan bare sige, jeg har, altså, det kan godt være, at I ikke kan score på PSG, men de tre laver magi for mig. Oh my fuck, det er vildt. Ja. Jeg render rundt i 6. div med et hold til 40k, og dit angreb er mere værd, end jeg har kommer til at have i hele min klub i hele FIFA 22. Ja, fordi jeg i hvert fald 3,5 mil til sammen, tror jeg, eller sådan noget. Nej, hvor er det vildt. Mbappé halvanden, Neymar en mil, og så Messi 800k. Ja tak. Så det gør selvfølgelig også FIFA 22 lidt sjovere automatisk, men ja. Yeah. Ej, det kan jeg godt forstå. Ja, men det er faktisk det, altså jeg hygger mig med, igen, jeg har det sådan, det er faktisk en video, jeg ligger op i squadbilleder i dag, hvor vi optager det her om tirsdagen, med mit lille starterhold til 40k. Der er ham der Diaz, informen fra Porto. Porto, linker du ham til ham der venstrebakken fra Nigeria? Ja, ham der Sanusi. Ja, det er et banger link jo. Og så Pepe. Ham har jeg også på mit starterhold fra Skotts Slot. Det er fucking banger. Han er vanvittig, Pepe. Han er fucking god. Hvis I kalder ham Pepe. Nej, ja, Pepe. Ja, ikke Pepe. Ja, ja, det er Nicola. Men Pepe. Ja. Han er maskine. Han er fucking vanvittig. Jamen, det hold, det er fantastisk. Og jeg hygger mig bare med det, fordi det er bare... Altså, det er sådan... Det jeg godt kan lide, det er, at du kan faktisk sådan... Altså, du kan drible, du kan lave skills. Nej. Jo. Nej. Jeg laver skills hele tiden. Umuligt, du laver skills. Jeg kan ikke lave skills. Og jeg er en skiller. Det er fordi du er fucking dårlig. Det er eddermemmel. Det kan være det, fordi det er lækker. Det kan du godt have ret i. Jeg sidder, ham, hver gang ham der Diaz, han har bolden, jeg sidder og spammer en mulig shit. Jeg ved ikke engang, hvad man laver. Jeg sidder bare og spammer for det fucking sjovt. Legit, ja. Det er så sjovt. Okay, jeg vil faktisk sige, på min fra Skrot til Slot, der kan jeg lave skills med min stjerne på fra Skrot til Slot. Ham burde du købe. Atletico Madrid. Angel Correa. Jeg svæver, bro, han er bedst. Han er hjerne. Ja, så ham skal du nu sådan gøre, jeg tror han er sådan 3000 eller sådan noget. Jamen jeg har overvejet ham, men det er fordi min angriber nu, det er Naki Williams. Og han er altså også ond. Nej, der skal du udskifte. Han er for klumpet, tror jeg. Du vil elske Kodetter. Men han har pace. Og det har Kodetter også. Ja, han er triple. Ej, men han føles hurtigere. Okay, fair. Så lidt link ham til Karas. Nej, du har Diaz, det behøver du ikke. Ej, det er tjekke. Det er tjekke. Men ja, skud til alle, der også har kommet i gang med FIFA 22 grinden. Det er vi også. Ja. Og vi nyder det faktisk indtil videre. Ja. Hvis du skal vurdere det fra 1 til 10, sådan lige nu, bare som spil. Du kan tage alle kriterier ind. Alt det, altså alt content, ja. Som content creator. Ja. Selve gameplay, menuerne, du er på PS4, jeg er på PS5. Potentialet, du ser for at spille det lang tid. 8,5. Ja, det er godt højt. Det er første gang siden FIFA 17, tror jeg, at jeg har haft det så sjovt med at spille sådan i starten af FIFA. Spillede du FIFA 21 sidste år? I starten? I starten gjorde jeg, men... Kæft, jeg elskede det. Jamen, det var faktisk så sjovt, men og det er måske også, der er måske lidt bias, fordi så blev det så shit. FIFA så blev det 21. Shit. Ja, så det er måske det, der trækker lidt ned. Det er derfor, vi skal passe på, for så kommer der en patch, og så er det sådan lidt... Jeg ved, om en måned, så kommer vi til at sidde her og sige, FIFA 22 er det værste FIFA nu. Ej, jeg vil sige, målmanden, de går nok på steroider. Men det er sjovt, fordi... Ja, nogle gange er de vilde, men så laver de fandme også nogle gange nogle retarded ass ting. Og det skal jo heller ikke være noget, der trækker op. Præcis. Så jeg er nok nede på en... Jeg synes også stadig 7 er højt sat. Really? Men jeg bliver nødt til at gå med 7. Men det er fordi jeg spiller i lag. Ja, fair. Så det bliver nødt til at tage med det. Det er også trist. Men jeg synes faktisk det er potentiale. Men der er stadig bare ting, hvor jeg sådan at det mangler måske stadig. Ja. Men det kan de fixe. Så jeg kan også være 7 eller måske 7,5. Men det er også, jeg synes det er bare det er højt. Det fordi er folk hater så meget. Nej, jeg tror stadig du bliver simpelthen stadig belønnet for at være for defensiv. Og det kan jeg ikke lide. Synes jeg, du det? Ja, det synes jeg. Hvis der er en, der stiller sig ned, og han har 11 mand, jeg kan stå der altså fra nu af til påske uden at score. Altså, er du fucking dårlig, eller hvad? Nej. Men hvordan? Hvis der er folk... slet ikke noget problem med, fordi du kan aflevere så hurtigt i år. Det er så meget mere responsive. Jamen, jeg skiller kun. Jeg afleverer ikke. Men det der med, altså, du kan det passer legit... ikke til min spillestil, skal det ses. Det er fair nok. Det kan være, det passer til din, og det er derfor, det er bedre. Så må du adapt. Fordi jeg siger bare, du kan have en spiller omringet af 3 mand ind i forsvaret. Det, min modstander gør det også hele tiden, så det er fair game. Min spiller kan stå omringet af 3 spillere ind i feltet. Jeg kan finde ham alligevel. Fordi hvis du bare lige laver en hurtig aflevering lige til siden, bum bum ind. Damn, spil på tredje manden. Helt fri. Præcis. Det kan være, at jeg bare skal get good. Deep brain. Lære at grave til hårde. Du kan lige lave sådan et samarbejde med Gamers Class, hvor du sidder og teacher folk, hvordan man spiller FIFA. Kraus Masterclass.
jeg vil subscribe. Og det skal I også gøre. Nice, subscribe man. Til Relevant Podcast, ja. Hvis I ikke allerede har gjort det.